Du gammel has. Jamen, hvad er der? Hent der posten, ikke? Jo. Skal hun fejre jul sammen med os? Ja, det ville jo være dejligt. Men vi er jo nødt til at sikre os, at hun får den sidste del, så hun kan blive en hel nisse. Ja, det er jeg godt klar over, at hun skal hedde nissemor og alt det der. Men skal hun være her og fejre jul sammen med os og bo her også over nytår og alt det der? Jamen, det kommer helt an på, om hun er god nok til det. Og det er jo det, vi skal finde ud af i dag. For det første skal hun have den sidste del af siden til Nisseborgen. For det andet, så skal jeg lige snakke lidt med hende om, hvad hun kan og hvad hun ikke kan. Så nu må vi lige vente på, at hun kommer. Fordi at, det er faktisk ved at blive lidt halvsens. Må ikke hun er ved at være på vej derude? Og der lyder noget. Jo, nu kommer hun som. Så rolig. Ej, det er posten. Ja, dag, Tina Bella. Hvordan går det? Det går godt. Og tak for lån. Ja, velbekomme. Ja, den har jeg jo savnet, den her. Kan du passe på den her? Jamen, det skal jeg nok. Hvad, må jeg ikke snart få lov til at prøve den? Fordi jeg kan godt lave noget fis med en is. Nej, det nu skal du holde op. Altså, og så er der jo gaver her, og det er jo fra Vibehus Børnehave. Okay. Det kommer lige her. Jamen, skulle vi ikke tage at pakke dem op og se, hvad det er? Der er mange fine ting. Ej, den her, den er tung. Den tror jeg lige, vi pakker ud. Hvad er det for noget? Jamen, ved du hvad, det skal du slet ikke blande. Jeg tror i det hele taget, du skal holde dig lidt i baggrunden. Nej, hvad? Hold da, bød. Nej. Prøv lige at se. Er den ikke sød? Den er rigtig sød. Det ligner en nissemor. Stille. Det er ikke så højt her. Skal vi lige pakke dem ud her? Ej, og der sørger mig en mere. Oh, det ligner jo næsten mig. Ja, prøv lige at se. Ja, det var dog sket. Ej, men hvor er de dog flotte. Og hvad var der mere, der var? Så var der. Kan du ikke pakke den ud? Jo, den pakker jeg ud. Så tager jeg lige den her. Hvor er det altså spændende. Gamle Has, har du tænkt på, hvor mange gaver du egentlig har fået fra alle børnene hele måneden? Ja, det er Randers også. Ret mange skal jeg love for. Ej, den her, den er jo pakket ind, som om den aldrig skulle pakkes ud. Nå, det lød meget morsomt, den er pakket. Ved du hvad, kan du ikke lige holde fast her? Ja, så. Nej, prøv lige at se. Nu er det lige før, det er jul. En guldklokke. Nej, hvor er den fin. Må jeg ikke få den? Om du må få den? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi skal lade den stå stille og roligt herovre. Kan du ikke hænge den op og et eller andet sted? Og se, hvad jeg pakket ud her fra Vibehus Børnehave. Amen, hvor er de dog flotte. Hvor er de dog flotte. De skal hænges op et eller andet sted. Ja, det gør vi senere. Læg den bare der, fordi jeg har faktisk noget, jeg godt vil snakke med dig om. Ja. Men jeg skal lige høre dig om en ting. Er du god til at stoppe strømper og sådan noget? Ja, det er jeg da. Og du kan godt det der med korssting og krydssting og alt det der? Okay. Nå, okay. Det kan jeg sagtens. Okay. Hvad så med at pusse vinduer og sådan noget? Er det noget, du... Jamen, det kan jeg sagtens, og det trænger også til det her. Ja, det var ikke så meget det, jeg tænkte på. Jeg tænkte mere på, at sådan noget som at fejre og rydde op, det kan du vel også, kan du ikke? Jo. Ja. Hvad så med at lave risengrød? Er det noget, som du kan? Sådan? Det kan jeg snilt gøre. Sæt dig lige ned, fordi jeg har faktisk noget, som jeg godt vil snakke med dig om. Ser du, nu ved jeg jo, at du har taget nogle ting her fra huset. Du har lånt tryllestaven uden at få lov. Men så ved jeg jo også, at du har fundet nogle små sedler rundt omkring. Og i stedet for, at du skal gå og lede efter sedlerne, så vil jeg faktisk forære dig den sidste del.
Det er den sidste del, der mangler for, at du kan læse, hvad der står på hele siden. Men lad nu være med at blive overrasket over, hvad der står. Tusind tak. Ja, velbekomme. Men nu kan du jo tænke lidt over, om du kunne alle de ting der, som jeg spurgte dig om. Vi har også nogle ting, jeg vil spørge dig om. Jamen spørg dog væk. Kan du fyre op og rense ovnen? Fyre op? Ja. Så lidt som at klø mig selv et vist sted. Kan du skovle sne og feje sne? Ja, det kan jeg. Om ikke andet, så kan jeg trylleformularen. Ja. Der bliver helt stille. Det lyder ikke godt. Hvordan skulle der egentlig være i sådan et hus, hvor du skulle bo? Det skulle i hvert fald være et hus uden mus. Uden mus? Ja. Kammerater, vi skal se at få pakket. Det her bliver ikke noget godt sted at være. Ja, det er godt nok. Ja, det var da altså noget værre nu, hun spurgte om der. Fordi her, der er jo bare så mange mus. Ja, men det tager vi stille og roligt. Jamen, tak for sluderen. Og så må vi jo nok hellere... Ja, tak skal du have. Der var en film. Jamen, tak for i dag. Altså, det var hyggeligt. Ja, det gør du. Hej, hej. Ha' det godt. Hej, hej. Hørte du, hvad hun sagde? Hun vil bo i et hus uden mus. Og her, der er den onde lyn med så mange mus, så det er lige før, vi vader i dem. Men ved du hvad, jeg har faktisk en idé. Jeg tror hernede, der har jeg en musefælde stående. Hvor pokker er den blevet af? Her var den. Og ved du hvad, nu tager vi altså en af børnenes kager her, du. Nu tager vi en af børnenes kager her og ligger her i. Og så prøver vi at se, hvad der sker. Og så har jeg jo også lige en høne at plukke med dig, eller en mus, for at sige det rigtigt. Hvis ikke du i morgen tidlig har sørget for, at der ikke er så meget som en levende mus her, så bliver du fyret. Bliver jeg fyret? Hvorfor bliver jeg fyret? Jamen fordi, at selvom du er en piphans, så er du stadigvæk en hund. Og du vil jo nødig være en mis. En mis? Er du rigtig klog? Nej, jeg er ikke rigtig klog, men jeg siger bare som det er, at hvis du skal være med til noget her i det her hus, og du skal være en del af den her familie, så har du bare at fange nogle mus. Og skal vi så se den film? Ja, ja. Han kan skyde ham, han kan hamre.
Hvad ønsker du dig i julegave? En bil. En val. En val? Så er det en val. Det var en god idé. Hvad ønsker du dig mere? En lille pony. Hvad ved du om nisser? Og så kan han drikke noget kaffe. Og spise noget grisengrød. Jamen, det var sørme en god film. Sig mig, hvad laver du? Abada, babada, bus. Ikke flere mus. Sig mig, hvad laver du med den bog? Det er jo nissebogen. Jamen, jeg prøver bare at se, om jeg kan finde en eller anden himstallergeist, som gør, at alle musene forsvinder, og så jeg kan bruge tryllestaven. Det er tryllestaven, vil det være. Du skal bare holde fingrene helt væk fra tryllestaven, for ellers kan det være, at jeg skal bruge den på dig. Og den der bog, det ved du godt, det er fuldstændig forbudt, at du bruger den. Jamen, hvordan skal jeg så ellers fange musen? Ved du, hvad du skal? Du skal tage og se at få noget klister under din træsko, du, og så komme ud på gulvet, og så holde øje med, om der kommer nogen i fælden, og tømme den, når den er fyldt. Sådan er det bare. Men nu bliver det forresten spændende at se, om posten har noget ris med i morgen, fordi det mangler vi faktisk. Mangler vi ris? Ja, vi gør.